Velkommen. Spejder. Hvad sker der, Møffe? Jamen, jeg plejer at sige det, som jeg altid har sagt. Jeg mangler stum. Men kan du ikke bare sige resten? Jeg ved ikke, hvad resten er. Nå, men hvad gør vi så? Jeg ved det ikke. Vi bliver nødt til at finde på et eller andet. Ja. Hvad gør vi? Jamen, så tager vi snemanden med. Så må han sige det. Okay. Velkommen. Til Spejder. køkkenet. Nu er vi i gang med saltdejen. Der har vi taget 750 gram mel, 750 gram salt. Så er vi i gang med at hælde en halv liter vand op nu her, og så skal vi bruge 50 gram olie. Så det vil vi gøre nu. Nu skal det bare ud og stå i mindst 4-5 timer. Over i den her, der har vi æggeblommer i, og sirup, det har vi selv lavet. Vi har taget noget vand og noget sukker og kogt det sammen. Over i den her, der har vi normalt piskfløde, og så har vi tilføjet lidt ekstra i forhold til vanilje, og så har vi taget noget bacon og smuldret deri. Nu tager vi egentlig bare og hælder det sammen. Sådan der. Og det vi så skal nu, så putter vi det ind i fryseren. Og herinde skal det så bare stå i minimum 6 timer. Så kigger vi til det. Bum. Nu her, der er jeg i gang med at tilberede knoldsellerien. Eller i gang med at skære den til og rense den, sådan at den er klar til at blive pakket omkring saltdejen, som jeg er stående fra i går aftes af. Der skal også blandt andet rødbeder i, og så får vi at se, hvad der virker, så de har gode saurer i køleskabet, der også lige kan pakkes i. Så derefter skal det ind i ovnen og stå i 1,5 til 2 timer. Først ved 270 grader, indtil skorpen på saltdejen den er ordentligt lavt, ordentligt hård. Og så derefter skal det bare skrues ned på 160 til 170 grader. Der skal den så stå i de 1,5 til 2 timer. Nu her, der skal vi til at pakke sellerien ind i saltdejen her. Så der skal man være forholdsvis hurtig med at pakke det ind. For ellers så begynder det så småt at skalle og falde fra hinanden, og det kan man overhovedet ikke bruge til noget til sidst. Så. Ja, undskyld, jeg kom for sent med, men hvad nu? der var snedriver, kø og sneskulderen, den var også punkteret, så det, men nu er jeg her. Ja, men bedre sent end aldrig, kan man sige. Jeg er gået i gang med at pakke sellerien ind i saltdejen. Jeg skal til at lave nytårsrødspætte, og min kære ven Møf, han har jo stillet bål klar her, så det eneste jeg skal, det er faktisk bare at tænde det. Hvad så? Det var Møf, der lige gjorde det, så jeg tror lige, vi skal finde på noget også til ham. Så er sellerien klar til at blive smidt i ovnen, så nu tager jeg rødbederne og vil til at pakke dem ind i saltdejen også. Goddag, vi skal lave det der rødspættefilet, og den har vi herovre. Der skal noget porre til, og nogle svars og nogle forskellige brød i. Men jeg vil begynde at lave det.
jeg har lige fået hakket det øverste af og fået skyllet grøntsagerne her. Det vil sige porre og sparsene, så nu skal de bare snittes fint. Sparsene, dem knækker man bare, de er også vasket, så de skal bare knækkes over. I pray that they shall save your soul. Så skal vi have noget citron, vi kan skære ud i skiver. Skal vi ikke finde det med? Jo, lad os lige prøve, om vi kan finde nogle citroners. Hvor kan vi finde de citroner henne der? Jamen altså, mine forældre plejer at have sådan en gammel rim. Ja. Og så, hver gang de siger det rim, så kommer der nogle citroner. Ja. Det er den der, hvad den hedder. Oppe i gardinerne hænger appelsinerne. Mændene og konerne spiser citroner. Nå, skal vi prøve at se, om der kommer noget af det? Wow, der kommer en. Wow, der kommer en mere. 2 citroner. Så er vi klar. Lad os gå indenfor. Undskyld det der med, at jeg kom for sent. Det var julemanden. Ja. Du sagde det tidligere, at du sad i kø. Det var julemanden, der var kørt galt, så jeg blev nødt til at hjælpe ham. Okay, nå, lad os komme ind, så vi kan få lavet ret. Jeg tager de citroner her lige for skåret ud en gang. Så vi har nogle skiver og gør godt nok. Men når det er gjort, så tager vi en fisk. Eller 2. Vi tager diverse grøntsager, vi har. Porrene og aspargesene ligger lidt tilfældigt på. Og gerne med mange. Sådan. Og en skive citron øverst. Så tager vi lidt salt og peber også, så det smager lidt. Og det er den sidste, jeg er i gang med at lave her. Husk at få det lukket godt, så dampen bliver indeni. Det er en god ting. Og så er vi faktisk klar til at få dem ud på bålet. Og det gør jeg nu. Hold da op. Det er koldt derude. Nå, dump. De fisk, de skal jo snart over. Skal du lige... Prøv at komme med og kigge, fordi jeg har faktisk fundet noget herovre. Ja. Står lige der. Så kan man jo se, den der rigtig flot, ikke? Ja. Der ruller. Vi ses. Der er indenfor igen. Det skal ligges videre. Det vi har gjort nu med kartoffelmos, det er, at jeg har tilføjet 6 store hvidløg deri. Lige skrællet dem og hakket dem derned i. Så har det været op og koge lidt igen i sådan cirka 20 minutter. Så har jeg taget og hældt alt vand fra, bortset fra 3/4 af en liter, som jeg har taget ved siden af. Så har det fået lov til, kartoflerne lov til at stå og dampe tørre. Så har jeg most dem. Jeg har hældt det kartoffelvand tilbage igen, som jeg hældte fra til at starte med. Så har jeg noget ost i nu her, og noget smør. Og så skal jeg tage det over i formen nu her, så bagefter tilføjer jeg lige noget salt og peber og lidt mere ekstra ost. Ja, den har stået inde i ovnen i 10-20 minutters tid nu her, så den skal lige have lidt ekstra tid derinde, og så er den færdig. I mellemtiden så er vores selleri og rødbeder blevet færdige ved saltdej. Og det har jeg begyndt at lige stille til, om jeg kunne pille af resten nu her. Så man kan se over ved dem herovre. Der bunden, den er smeltet ned i resten, så bunden den er røget af, når jeg så man skal pille dem op. Så er de vist færdige. Lige en gang. Okay, da. Så. Stopper jeg ikke. Og som du nok har bemærket, så har jeg måske fået lidt finere tøj på, men det er jo også kun nytår en gang om året. Ja,
der går jeg ind. Nu er vi klar til at fejre nytår her i vores ydmyge bolig. Så nu har vi inviteret vores 2 gode venner, Sune og Sune, på besøg. Så de må også være på trapperne, men i mellemtiden kan vi lige gå ud og ordne det sidste ud i køkkenet. Det gør vi. Og det vi skal i gang med her, som jeg allerede har lavet en del af, det er asparges selvfølgelig. Hvor du simpelthen bare tager nogle asparges og svøber dem ind i bacon. Udover det, så tager vi lige nogle tomater og skærer over i nogle skiver. Og så tager vi en lille smule peber. Peber, ja. Lige stille henover os. Og så spørger man sikkert, er det normalt peber? Så er det her, vi siger nej, det her det er krydderpeber, vi bruger. Det er jo kun nytår en gang om året. Det er jo det. Så kan man godt være lidt fint på det. Ja, helt fint. Så tager jeg og sætter det ind i ovnen. Skal I åbne for? Ja, tak. Og så skal det have omkring 20 minutter. Plus minus. 200 grader. Ja, 200 grader. Super. Hej, vi har fået gæster. Lad os se, hvem der er gæster. Vi har også lige taget champagne. Hej, Ja, det er jo kun nytår en gang. det er jo det. Hej, velkommen til. Velkommen til. Tak. Velkommen til. Nå, vi sidder herovre ved bordet. Ja, vi trammer bare så. Velkommen til. Dejligt. Så lad os få Og der lugter godt. sat os ned og komme i gang med forretten. Som man kan se, så består forretten af asparges i svøb. Vi har taget noget bacon og nogle tomatskiver og lidt salt og peber. Lækkert. Så lad os lige, der skal vi have havfrueskup. Der har vi halv appelsinjuice i, og så dobbelt så meget grøn sodavand. Så lad os lige skål på det. Godt nytår. Godt nytår. Det er faktisk rigtig lækkert. Ja, Det er godt. syrligt. Det er Ja. Nå, lad os lige starte ud med en bitte bordbom. ja, det skal jeg jo til. Det er sådan. Det er ikke sådan med aircondition. Ej! Hey! Nå, skal vi gøre fri? Jamen lad os smage på det. Godt. Nu er vi blevet færdige med forretten. Ja tak, det tror jeg rigtig. Så jeg synes, at nu tager vi altså så tager Stum og jeg lige tallerkenen med ud. Og så portionsanretter vi selvfølgelig hovedretten, så den er klar til. Ja, det var også grund til, at jeg kunne få sige det, fordi jeg blev stoppet af politiet. Det var jo på grund af, at rensdyrene ikke havde set på det. Ja. Giver du ikke lige at tage tallerkenen, de 2 sidste tallerkener lige at stille over? Altid. Og så skal vi bare lægge den her pakke ovenpå, fordi det er jo en pakke sig selv, så det behøver vi ikke åbne. Og det grund til, at det ser lidt fint ud, det er fordi vi har taget det yderste lag af, så det er derfor, den ikke er sort. Så det er lidt pænere. Som man kan se, så har vores saltdejsbagt selleri fået et glimrende resultat. Det er kun bedre, når vi lige turde håbe på med det. Så vi lige på noget. Nu skal nu her, der vi tager lige at skære nogle skiver af det. Sådan der. Så har vi 4 fine skiver, vi kan lægge der til. Sådan der. Så skal vi bare til rødbederne nu her. Og det gælder selvfølgelig som altid med rødbeder, det gælder om at passe på. For farven, når det først er kommet på tøj, så er den nærmest umulig at få af igen. Ja, nu skal I bare se. Der er hovedretten til jer. Det ser lækkert ud. Det ser rigtig godt ud.
Champagne. Champagne. Ja, der er jo til, når det er nytår, de her. Det er jo rigtigt. Og siden du er vores æresgæst, Monrad, så får du Skal jeg have æren med at proppe den. Jeg ser, om den her den vil også gå op i dag. Det tror jeg, den vil. Og tada! Lad os skåle på det nye år. På det nye år, 2013. Ja. Og lad skal vi lige skåle til alle derhjemme, Ja. når vi sidder der. Skål og godt nytår. Spotterkøkkenet. Ja. Sådan. Mange tak. Hvad er det, der er i... Hvad er det for noget spændende, der skal? Ja, jamen det er fisk. Det er en rødspættefilet, hvis jeg ikke tager helt fejl, som du sagde til mig tidligere. Lad os se. Kondenserer sig. Ej, det ser godt ud. Det skal man bare dufte. Det dufter rigtig godt. Så er der saltbagt. Selleri og saltbagt bouillon. Og så er der ovenbagt kartoffelmos med hvidløg i og ost. Det er bare fantastisk. Ja. Så er det bare med at begynde på det. Nu er slet ikke, hvor man skal starte. Nu skal vi stå med rom. Har du antændingen klar? Har du lighter på dig? Jeg har en lighter på mig. Op med den base, mand, inden den over for den. Så skal du have. Du skal prøve at dufte med, for det dufter altså godt det her derude. Det lyder godt. Det ser lidt antændeligt ud. Ja, så skal du glæde dig til at spise det. Jeg tror godt, du kan få den ind gennem vinduet igen, hvis du er klar. Så den kan komme op og blive varm igen. Er du klar? Ja, jeg er klar. Værsgo. Der er stadigvæk lige lidt vildt, hvis jeg bare lige... Sådan der. Jeg ved hvad, så skal jeg lige stå lige og køle af nu her. Det ser fint ud. Jamen, der var, altså, da jeg kom for sent, det var fordi jeg mødte kronprinsen efter jeg havde hjulpet julemanden, og så... Han ser jo flink ud, så jeg skulle lige hjælpe ham med at komme hjem til København, og så... Han er en hyggelig fyr, ham. Nå, men så hilste du vel også på dronningen og sagde tak for sidst. Ja. Nu her til dessert, der har vi lavet vores egen lille is-sorbet, som man vil kalde det. Den var forholdet til, den skal du kun have 6 timer mindst inde i fryseren. Så har vi noget bacon til, det er altid rart. Så har vi noget flamberet mandler og flamberet blåbær. Det er ligesom at kunne lægge ovenpå. Så god appetit. Ja, det gør jeg godt. Jamen, skål på en hyggelig aften. Ja. Tak fordi vi gad komme. Ja, Ja. skål. Tak. Godt nytår. Godt nytår. Godt nytår. Godt nytår. Skal vi lige have skudt den sidste dag? Ja, vi skal da. Det er jo kun nytår en gang. Hey, så er vi i gang. Hey! Nej, der var Nå. Godt nytår. Fra Spotterkøkkenet.